Ja, så er det godt. Hun er den meget nysgerrig, kan du se? Se, hun slapper hele dagen, når du er der. Det er rigtig godt, hun slapper af. Ja. De har vokset rigtig meget på den uge. Når hun prøver at spise øje. Ja. Hvad er en gammel mor? Hvad er det? Hvad er det?